Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Liggaards togkanal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog til Skagen. Og det er Nordjysk Jernbaners tog af de nye lind nummer 6 til Skagen. Og det var de nye lind nummer 6 til Skagen. Af Nordjysk Jernbaners tog af de nye lind nummer 6 til Skagen. Tak fordi I så med på denne video. Mit navn er Daniel Kikos Tognal, eller så ses vi bare i næste video her fra Frederikshavn Station. Mit navn er Daniel Kikos Tognal. Husk at smide video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Frederikshavn Station 2018. Mit navn er Daniel Kikos Tognal.